Det må vi jo bare sige til dem. Okay, så kan man altså køre 10 gange frem og tilbage. Så skal vi have Vi har ikke noget spil. pause. Eller wait. Vent lige. Men altså, de store steder, det er jo for at vi gik i gang. Hvad? For at vi gik i gang med 2 øvelser til vores steder. Kør til park. Nej, det er bare, det er gemt. Undskyld, givet. Ja, en lille smule. Altså, godt hvis stående bliver bare kørt ned, tror jeg. Jeg ved ikke. Det er faktisk meget smart, så rykker folk så. Sådan helt automatisk. Kan du ikke lige ved at sige koden? Miles for you. Hvad siger du? LIRDX. Og så total, og så euro. Ja, ja. Ikke sommervejr. Står der det så? Ja. Der står, rapporten skal man beslutte så skifter rapporten skal være et program, det er det, der er Det er jo lige bare, jeg har fyldt ud. Det er så meget til det. Flugter. Det ser stadig af nødstop. Ja, så er det jo. Du kan ikke sige, at det er faktisk ikke. Men jeg har stillet den. Jeg prøver bare at slukke det. Selvom det bliver sådan. Skal du nogensinde stoppe med det der? Tom? Ja. Nej. Explanation period. Så har du flest tusind. Nej. Hvad skal I bruge? Altså, Det er til at gemme sekvensen ned på. Men jeg tænker, Jeg forstår slet ikke, I er ikke noget, der har en USB-stik. Nej, har du? Ja. Så må du da bruge dit. Nej, gennem. Jeg tog lige en tid til at gå i gang med at optage. Hvad siger du? Jeg tog en tid til at lige at blive færdig. Ja. Jeg håber virkelig på, at den kører en eller anden ned, så jeg kan få det på video. En sygeste TV2. Vi gør det her. Vi gør det i mit liv. Og så gør du. Det er meget godt. Jeg tror, Det er meget godt, ikke? Det er sgu da herregodt, mand. Det er fucking luksus, der. Jeg lige se, hvordan de Jeg lægger bare op på YouTube, kan jeg ikke bare gøre det? Jo, det er mere. Jeg sætter med så i forbindelse med min ansøgning. Når jeg skal ud af job bagefter. Prøv at se, hvad jeg kan lave.
Har I 3D-printet? Vi laver en frekvens også. Og vi laver Har du hvor 3D-printet? Den første. Det ved jeg. Har du ikke den? Ja, ja. Men den der blev nu på bordet? Ja, det var. Det lyder som den der... Åh ja. Det kan være, at jeg får en professionel karriere på det her. Sidde og optage. Ja, vi prøvede der ikke. Det var ikke med de her på. Det gjorde I to. Den lå. Der er nogen af jer, der så den ikke. Den er tilbage. Som jeg så godt, de kunne lide. Ind med den. Jeg har også set, det lød så også bedre. Det, jeg siger, det Jeg tror, der er jeg så noget. det der I gik med. En lille hvidløg for voksne her. Han har jo til det. Jeg har den altså ikke. Jeg kan ikke udelukke, jeg har taget lidt andet. Du har det der. Nej, det har jeg ikke. Jeg kan ikke passe lidt. Så bliver jeg for dyb. Jeg Jeg siger, at jeg to, der har ansvaret for det der. Jeg kan det. Det passer ikke. Var I lige begyndt at sige opgavebeskrivelsen igen egentlig? Hvorfor er det skal også skrive det. Jo, den kører også bare. Det gør jeg stadig jo. Ej, har du kigget under bordet? Nej, jeg kigger bare på bordet. Er deres position også bare midt ud i ingenting? Jeg kigger bare på bordet. Jeg har noget. Ja, ja. Jeg synes, du skal sætte op på den næste, der den kommer. Det den skal gribe, det er mig. Ja, Det er helt mig. og få programmet til at køre op på tanken for hans smøger. Den ligger sgu da der. Jeg tror du ikke, det er godt nok? Det er ikke med det. Så lå der. Nu er det dig, der viser. Jo, jeg vil lige se det. Ham, der husker, den lå derude. Han skal have den. Nej, det var mere, at Malaga. Ja, det skal ikke næsten blive ud til sådan. Det skal jeg gøre. Nu skal vi have lavet det helt. Bare lige lyden her. Se det der, Bob. Hvad siger du? Har vi lige en lyden til det? Klokken 2 til 50. Du giver kun bare filmet en runde. Altså, du vil ikke... Der stod jo, at vi skulle filme den der lort, der kører rundt 10 gange. Nu filmer jeg, den kører rundt 10 gange. Hvor mange gange har den kørt indtil videre? Aner det ikke. Nå. Jeg har bare sat på loop. Nej, Men altså, den stopper efter 10 også? Nej, det kører bare fint. Jo, jeg tror, du har sat... Jeg forklarer. Noget downstream. Men det tager cirka 1 minut hver gang. Så. Ja, jamen, det er også fint. For guds skyld skal vi ikke. At vi optager bare halvanden Ja, gang. og så viser jeg, at vi har taget et loop derinde. Vi tager halvanden gang. Kan vi bare tage en runde? Jeg har så lang video.